er vi jo lige pludselig i fin selskab herovre hos Thomas Bigum. Godmorgen. Er vi det? Ja, ja, tak, det tak. Og velkommen godmorgen, til mig. Ja. Ja, velkommen til dig. Jeg bliver helt slået ud, når du sådan siger fint selskab. Det synes jeg er i, men sådan er det jo. Nå, men altså, ved du hvad, så er det jo gensidigt. Ja. Og på den måde kan vi kan godt bruge de næste 25 minutter på at rose hinanden. Ja, lad os det, nej. Men vi kan også, minde hinanden om, hvad det er, vi har aftalt at tale om, og grunden til, at jeg inviterer dig. Du er en mand, som forstår dig på sociale medier. Du er det, man kalder en social medieekspert. Ja. Og det betyder blandt andet, at du rådgiver virksomheder om, hvordan de fornuftigt har en strategi, når det gælder de her moderne digitale platforme. Det er korrekt, men jeg kan også indskyde der, rollen her i programmet er også en del af mit virke. Hvis man, som jeg ser det i hvert fald, vil kalde sig selv ekspert i noget, så handler det også om at træde ind i et hamsterhjul og perspektivere over ting, lægge mærke til ting, se mønstre. Mm. Og når du sådan til mig skriver, at du gerne vil drøfte og redegøre sådan lidt for, hvad det der sker, når unge mennesker bliver kendte på sociale medier. Det er det, vi skal snakke om. Det er det, vi skal tale om, ja. Så er det i den grad en del af det, jeg laver. Ja. For så kan jeg lave det andet bagefter. Hvis ikke jeg laver det ene, kan jeg ikke lave det andet. De ting hænger sammen. Som jeg ser det i den grad, ja. Jamen altså i allerhøjeste grad, fordi hvis man som sådan en markedsføringsmæssig stivstikker på måske 52 år eller sådan noget, sidder og prøver at gennemskue, hvordan fanden sælger vi noget mere tyggegummi til en 12-årig, så kan man godt lære noget af, hvordan 12-årige selv lige vælger præcis at disponere deres opmærksomhed, når ingen er ude på at sælge dem noget. Og lige præcis. Men hvordan de idoliserer for eksempel en 13-14-årig, der skriver en blog om, hey, her nederdel, jeg har købt i hende som Maurits. Kan du mærke, hvor fordomsfuld jeg er som 42-årig, det er om, hvad det handler om, det er det. Men det her, det er et emne, der interesserer mig af flere årsager. Jeg har en datter på 7 og en på 11. De er lige i målgruppen på flere måder. Og min 11-årige datter er besat af det her. Hvor gamle er børn i din familie, Marie? 7 og 5. Så ja. De er der ikke helt endnu, nej, vel? Nej, ikke rigtigt. Men den 7-årige har vel sådan en spirende fornemmelse af, at der er en digital altså, verden, den, man kan... Den 7-årige er, hvad man nok vil betegne som en nørd. Ikke? Ja. Altså, så han er meget mere optaget af lava og solsystemet. så han er slet ikke der. Men hvorimod min datter, som fylder 5 lige om lidt, det er lige op over, ikke? Altså, ja. Og hun ved allerede godt, at hvis man skal i byen, så sker det på Nørrebro og sådan noget. Det er meget bekymrende. Wow! Så har bekendt gjort, at hun flytter hjemmefra, når hun bliver 13. Hold, så der skal vi så tidligt op. Det er ingen tvivl om. Men det er jo det, og det er jo der, jeg er nysgerrig af flere årsager, fordi jeg kan godt mærke, at min ældste datter, hun er 11, der er altså en boblende fornemmelse af, at man kan tale til, og ikke mindst med, et publikum. Mm. Og jeg er så bange for, at hun brænder sig ude i det der miljø. Ja. Fordi børn er ligesom voksne barskere, når de sidder ved et tastatur eller kigger på en skærm. Man bliver ikke nødvendigvis et samlingspunkt, uanset om man kommer med de ædleste hensigter. Nej, faktisk er sandheden, altså der er en sikkerhed, en vished for, at man bliver brændt i kommentarsporene, lige meget hvad man gør. Ja. Det viser historien allerede, at selv en, som man måske udefra vil betragte som værende brudt igennem som YouTube-stjerne, det er bare eksemplificere her, en 13-årig, der lægger en YouTube-video på fra en fest, får måske 74 tommelfinger op, og så er der tre, der sviner igennem på kommentarsporet. Det har ikke noget med stjerner at gøre, det har noget at gøre med, at når nogen stikker næsen frem, så er der også nogen, der er klar til at hugge. Ikke? Og det er en del af virkeligheden, simpelthen. Ja. Det, jeg sådan helt overordnet synes er spændende her, det er, hvordan de her nye medier kan skabe folk, der samler enorm opmærksomhed, uden at de har benyttet sig af nogle af de gamle medier. Blandt voksne mennesker er eksemplerne ret åbenlyse. Chili Claus var jo et gigantisk viral fænomen. Ikke? Mm-hmm. Claus Wunderhitz var entertainer i forvejen. Han vidste godt, hvordan man fortalte en historie, hvordan man fanger et publikum. Men det at gøre det til et fænomen at sidde helt sindigt foran et kamera og spise stærke chilier efterhånden sammen med gæster, tror sgu ikke, der er nogen, der... Ja, og jeg siger inklusiv en ekspert som dig, der havde gennemskuddet, at det her det er noget, der ville gå hen og blive en bevægelse. Den med chilierne er faktisk, den er jo et rip-off. Det er set i USA selvfølgelig et par år tidligere. Svært er det ikke at gennemskue det. Men det handler rigtig meget om at være først her, ja, faktisk. Så hvis vi skal snæve os ind mod kerneområdet, der ligesom er, hvorfor sker det her? Mm. Så er det, fordi vi er i en tid, hvor det er helt åbent landskab. Vinduet, ja, står åben. Og hvis en pige som Christine Slot vil tænde sit kamera og anmelde make-up og gøre det, så får hun publikum, blandt andet fordi hun er først, ikke? Ja. Og når så for mange gør det, så bliver det et nyt scenarie, hvor det er den med de bedste videoer, de mest underholdende videoer, den største værdiskabelse med anmeldelser, make-up eller hvad ved jeg, så må det være dem, der går hen og vinder. Der er sådan en form for darwinisme i spil der. Men vi er altså i Stone Age, hvad angår darwinismen, fordi der ikke er særlig mange, der gør det. Nu nævner du et konkret navn her. Christina for eksempel, hun er en 15-årig pige, hun bor i Aalborg.
Hun har 14.000 fans på Facebook, og der er 40.000 mennesker, der ser hendes YouTube-video, når hun sidder og snakker om makeup. Hun er 15 år gammel. Hvordan, bare sådan helt teknisk, kommer sådan en snebold i gang med at rulle, når man er 15? Altså, jeg mener, hvor kommer den opmærksomhed fra, der vokser på den måde, når det, man har på hjerte, er noget, der virker som om, du kan få det 1.000 andre steder? Jeg kender desværre ikke Christines indledende karriere der, men, okay. Men et gæt er... Og, sådan generelt, og det er det, jeg husker efter. Et gæt er, at det handler om de små snefnug, der samles i midten af snebolden i eget netværk. Ja. Så når Christine, en pige på 15... Lad os gætte, hun startede, da hun var 14. Det er gået hurtigt, det her, så det er ikke andet end måske sidste år. Ja. Starter med at lave en 2-3 videoer og viser det til klassen og til skolen. Så kender vi jo de sociale mediers dynamikker. Det kræver bare nogle likes og nogle delinger. Så har det næste led set det. Og hvis det kan holde vand, om jeg så må sige, så er det jo det, vi har talt om, viral effekt. For så er der nogen, der er der engang deler videre. Det kræver også, at der er nogen, der sådan i den første generation omkring den her teenager, for eksempel en pige som hende her, ja. At de har selv netværk, der strider uden for tilstrækkeligt meget uden for den bombe. Der lille osteklokke, ja, ikke? Præcis. Der er nødt til at være nogle ben, der fører det ud i landet og ud i verden. Det er lidt en isoleret debat, men man taler om en filterboble, hvor de samme mennesker ser det samme stykke indhold, fordi de er venner med hinanden. Men som jeg ser det, er lidt en illusion, fordi vi er alle sammen forbundet med noget netværk uden for vores dagligdags boble, så den er der ikke rigtig, den her boble. Lad os sige det sådan her, en veninde til Christine har en kusine i, ikke i Aalborg, men i Frederikshavn, og den pige i Frederikshavn er der nye venner, for hun går på en anden skole. Mm. At forestille sig, at Christine og hendes relationer er en klokke, er en illusion, fordi der er uendelig mange tråde ud af den. Ja, det kræver bare, at de tråde rent faktisk kommer i spil i en eller anden forstand. Det gør det. Så kan vi snakke om nye indfaldsvinkler. Der er også søgemaskiner. Altså hvis folk vil have anmeldelse, mellemrum, loyal, mellemrum, eyeliner eller et eller andet, så kan det være, at nogle af de her ting kommer i spil. Og så om det er direkte på videoen, eller om det er ind i et forum, hvor der er nogen, der debatterer lige præcis den eyeliner, hvor en fra Christines netværk har lagt den i et, hvad ved jeg, makeupforum.dk, så er der hul igen i den boble. Og så kan det begynde at gå stærkt, hvis, og det er det vigtige her, hvis det har kvalitet nok til folk, føler det værd. Mm. Vi må antage, at der er 100, der prøver på det her, der er virkelig skralddårligt, hver gang der er en, der bare får lidt momentum her. Før vi lige taler videre om det her konkrete fænomen, altså folk, som skaber sådan en stor folkelig interesse, en stor skare af følgere, måske en ret ung alder, og uden at have andre ben at stå på. Nu vi har Merete i studiet her, ikke? Du som social medieekspert, du kommer her ind i studiet og siger, du var egentlig allerede med på den her ting med, at Københavns Politi for en halv time siden fortæller, at de i fredags i udlandet arresterede en mistænkt for attentat forsøget på Lars Hedegaard. Og det har du set på Twitter. Ja. Og Twitter er jo, altså sådan, det er jo efterhånden... Skal vi lave noget på vej op i elevatoren herop til anden sal, ikke? Twitter er blevet forholdsvis stærkt medie for politikere og journalister i særdeleshed, ikke? Ja. Hvis Merete og hendes kollegaer, lige præcis hos Liberal Alliance, skal kigge til nogen nationalt eller internationalt for at gennemskue, hvordan man bedst kommunikerer med vælgere og befolkning i det hele taget, hvem skal de så kigge på? Så kan man sige, at mine priser står på hjemmesiden, for nu slår vi over i rådgiverrådgiveren. Jeg er ikke skarp nok i politik, kan man sige. Nu er jeg markedsføringsmand, ikke? Ja. Men faktisk synes jeg godt, at Liberal Alliance kan kigge i egen rede. Jeg synes, at Samuelsen, han gør det ret godt, faktisk. Mm. Og for bare lige at gøre den kort, så ikke så den lægger sådan en kæmpe redegørelse. Mm-hmm. Men det er som om, at Anders Samuelsen formår at være Anders. Mm. Han har taget fat i Reddit.com, som er et nyere medie, som folk lige kender, og han tager fat i et fænomen, som Christine Slot på 15 år kunne finde på at lave, der hedder Ask Me Anything. Mm. Whoops, voksen mand laver AMA, Ask Me Anything. Man ser næsten, han går i ungdomsmode. Men hey, ud og røre ved de nye medier, og ud og røre ved nye strømninger, og være åben, og også være villig til, at noget kan crashe, eller nogen stiller nogle spørgsmål, der er uredigeret, ikke skulle have været frem. Det synes jeg er en thumbs up værd herfra. På Facebook gør du i høj grad det samme. Du er ikke bange for at gå ind i de der debatter. Det er simpelthen et indtryk, Marie. Nej, det kan jo godt være, at jeg nogle gange er lidt ligesom dig, ikke? Altså, at der er nogle gange, at der sker noget spændende på internettet. Og så skal man også huske at slukke og gå et andet sted hen og gå ud i haven. Ja, der er du ikke ligesom mig. Det sker aldrig. Jeg er aldrig offline. Men, nej. Men jeg synes jo, at Facebook er et super godt sted at diskutere politik. Altså, og det er et rigtig godt sted at få noget respons. Jeg mener, det her
og så se, hvad der sker. Altså, hvad skriver folk? Du er jo fuldstændig galt arrangeret. Du har jo intet forstået. Eller, hvad er det, altså, hvad er det de svarer? Og hvorfor? Og hvad er det for nogle argumenter, der folder sig ud? Nogle argumenter, der folder sig ud? Det er jo tit spørgsmålet, faktisk, ikke? Det synes jeg faktisk. Og der handler det også om at være sådan lidt... Altså, for eksempel så... altså, hvis folk opfører sig virkelig dumt og sviner hinanden til, så ryger de ud af vagten hos mig. Altså, og derfor bliver man nødt til at pleje det lidt, fordi ellers så bliver for eksempel ens side et sted, hvor folk ikke gider at være. Ja. Og det skal jo være sådan, at man kan sige sin mening, men omvendt så må man ikke være sådan, at det bliver så brutalt, at man ikke kan lyde at være der. Så man skal ligesom sådan holde orden i stuen. Ikke? Altså, så er jeg interesseret her, hvordan går det med tidsforbruget? Fordi når man ser politikere lave et statement, kan det jo lynhurtigt blive til 73 kommentarer. De skal læses, man skal forholde sig til, og fundet de 40, der slet ikke skal røres, og de 10, der skal smides ud. Og så videre. Hvad gør du der? Hvad er processen? Bare ganske kort. Jeg kigger, når jeg går... Altså, jeg har en arbejdstid, kan man sige, ligesom som alt muligt andet. Men så kigger jeg også lige om morgenen, og inden jeg går i seng. Altså, jeg er ikke sådan på hele tiden. Af samme grund måske? Tidsressource? Ja, det kan man jo ikke, for så får man jo aldrig set sine børn i øjnene. Altså, så det holder jo. Det går jo ikke. Men det, man jo også kan gøre, det er, at man kun lægger noget op, hvis man ved, man har tid til at svare. Ja. Altså, derfor nogle gange har jeg faktisk slettet noget igen, fordi jeg tænker, jeg kan ikke nå at svare på det her. I de næste 2 timer, der står jeg nede i Kvickly og ved at lave aftensmad, så går det ikke, jeg har lagt det her provokerende statement op, fordi jeg kan ikke passe det. Altså, og så må jeg slette det igen. Det er jo sådan noget, du vil fortælle virksomheder. Det er det. Hvem er en Facebook-side, hvis du ikke er nogen ansat til at tage folk alvorligt, når de henvender sig utilfreds med jeres produkt? Så skal du være til stede og sige... Lad mig lytte en gang og se, hvad jeg kan gøre. Ikke? Ja. Så jeg gør det kun, når jeg ved, at jeg kan svare på den respons, der er den første bølge i hvert fald. Ikke? Ja. Det er den værste indstilling markedsføringsmæssigt i forhold til sociale medier. Det er, hvad kan kunderne gøre for mig? Ja, det skal kunderne gøre og skubbe, og det er os, der har ordet envejs. Hvad kan vi sælge dig? Ja, præcis. Ja. Kom til os, så jeg kan bruge dig til noget. Ja. Men det er det, der er det unikke ved sociale medier. Det er tovejs og mangevejs. Så det er en til mange, det er mange til en, og det er mange til mange også, hvis de begynder på tværs, som jeg antager, at du oplever som politiker, at de lige går i flæsket på hinanden. Så du skal nærmest være ringdommer her. Ja, super interessant. Nå, men jeg synes bare lige, det var værd til med. Tusind tak i øvrigt, fordi du gæstede programmet, Henriette, for jeg skal ikke stjæle resten af din søndag. Det er allerede en smuk søndag. Så sørg for at nyde den sammen med, med pigen på 5 og drengen på 7. Tag et smut i havecenteret. Skidegod idé. Tak skal du have. Tusind tak skal du have. Thomas, det jeg er lidt fascineret af, det er, hvordan... Og det er jo det, vi allerede har talt om. Du ved, det er, hvordan de første fnug begynder at samles, når sådan en snebold begynder at rulle. Første gang, jeg bliver opmærksom på det her fænomen for alvor. Folk, som ikke skaber opmærksomhed om andet end noget, man kunne... Noget, som jeg ville betragte som hverdagssysler. Det er vel en 6 år siden eller sådan noget, da de første historier dukkede op om en teenage pige i Sverige, som havde gjort en pæn forretning ud af at blogge. Ja. Hun hed Isabella, så vidt jeg husker. Blondinebella. Lige præcis, Blondinebella SE, som endte med at få en del lukrativ, så nogle product placement-aftaler, hvor hende som Maurits betalte hende nærmest for at skrive. Jeg ved ikke, hvor hendes karriere er i dag, men den er sikkert det er det, der er interessant, langt nemlig. Ud af den tangent. Ja, jeg ved ikke lige, hvor hun er henne, men det her er the early stages, ikke? Og vi må regne med... at der er en form for reality-spejling her. Vi kan godt sammenligne det med nogle reality-stjerner, der er fremme og kendte for ingenting, skråstreg at spise chili. Ja. Men på et tidspunkt er der bare ikke mere på den, medmindre de laver en form for evolution selv, altså at de videreudvikler på deres koncepter. Ikke? Ja. Nu gætter jeg på, Isabella fra Sverige kan være gået i mange retninger. Det kan være noget med at arbejde på magasiner, altså hoppe til den klassiske medieverden, hvor lønningerne kunne ikke være as we speak. Hun blogger stadig, kan jeg fortælle dig. Hun blogger selvfølgelig stadig, tænker jeg ikke, men hvad laver hun der ved siden af? Er indtægterne stadig store nok? Og nu peger du på hende, det er mit gæt, at der lige der er indtægterne store nok. Ja. Det er noget andet med sådan en som Chili Claus. På et tidspunkt er det jo, løber det lidt op, og så kan han ikke komme ind og være en gimmick i de klassiske medier mere. Men hey, hvis Dansk Chiliavlerforening mangler en formand, så er han jo topkandidat, som ambassadør. Ja. Og så ligger drømmejobbet, en mand, der elsker chili, kan arbejde sig vej via sin passion og med sociale medier i hånden ind mod en drømmestilling. Mm. Det synes jeg er en smuk historie, hvis det er den vej, det går og skal gå for Claus. Altså forudsat, at det er den retning, man bevæger sig i. Og det er den... Der har et andet eksempel. Så har vi Rasmus. Jeg ved ikke, hvor gammel Rasmus er. Han tror, han er 15. Han laver YouTube, og hans dedikerede mål er, det siger han også i videoerne, jeg vil være tv-vært, når jeg bliver stor. Ja. Og så laver han videoer om ingenting, hvis man sådan helt kynisk siger, det kan være hvad som helst. Nu skifter jeg cover på mit mobiltelefon. Klip, klip. Hans video klipper hurtigt. Ja. Han er frisk. Han har gået på mod og glimt i øjnene, når han åbner der.
Men hans overordnede mål er, og det er det, han skriver på Twitter og Facebook om sine videoer, det er hans vej mod målet som tv-vært. Så han øver sig i formidling lige nu? Det gør han, og det, jeg kan ikke se det på anden måde, end at det kommer til at ske. Det er kun et spørgsmål om indpakningen, og der kan man jo tale om en go-getter, der vil noget. Og det, der var min pointe her, det var, at han arbejder sig på den vis frem mod drømmejobbet, som skal være noget med tv. Start med noget med tv og kør. Så man skal altså have en idé om, hvad det er, man interesserer sig for. Det kan være en rigtig god idé. Interessen skal, kan ikke være, at jeg vil have, at folk skal se, hvad jeg laver. Nej, så er vi der igen, fordi hvis man går på sociale medier med mig, så bliver det meget svært. Den holder ikke så længe. Det er kun med Dina, der kan slippe af med den, ikke? Nej, men hun har, lad mig sige det så, hun har jo også musikken som ben at stå på. Der kan man sige, det handler også om mig, musikken, ikke? Ja. Men det er, ja. Nej, lige præcis det, når pengene kommer et andet sted fra, når incentive på engelsk, altså når motiverne kommer et andet sted fra, og grundlaget for at kunne eksistere kommer et andet sted fra, så kan det blive rigtig, rigtig stærkt for sidst. Så kan man bare gå ind og være sådan lidt mere ligeglad og bare presse på. Ja. Og det er en af Medinas forser. Hun er jo ligeglad. Og det er nogle gange også en styrke at have kant, der er ligeglad. Ja, ja. Jeg tager bare billeder af mine ben igen. Jeg er ligeglad. Ja, ja, ja. Og det er så noget af hendes historie, der kan gøre hende interessant. For mange piger, der måske mangler en rollemodel, der er ligeglad som hende. Som hun også udstråler gennem sin musik, som jeg i hvert fald lige tolker på det. Ikke? For en hel del af de mennesker, som allerede har skabt et følge, som allerede er blevet berømte, hvad andre ting de kan, der ligger der jo nogle andre udfordringer i, hvordan de benytter sig af sociale medier, nu hvor vi snakker med Dina. Altså, jeg mener, i en dansk kontekst er det jo altså blandt andet hende, men også en del andre unge kvinder i særdeleshed har lagt mærke til. Voksne unge kvinder, der i høj grad er virkelig dygtige til at benytte sig af de sociale medier. Er det din fornemmelse, er der en forskel på, hvor ivrige unge kvinder og unge mænd er som brugere og følgere i forhold til det her? Altså, jeg lægger bare mærke til, at man skal være fodboldspiller for at være en fuldt kendis på for eksempel Twitter. Men på Instagram, der er Christiane Schaumburg-Müller gigantisk. Og det er ikke mindst under overskriften, oh my god, hvor du købte den trøje. Eller neglelak. Ja, lige præcis. Ikke? Ja. Der er eddermame mange neglebilleder på Instagram blandt de der kendte kvinder. Vi kan lige tage dem med kønsfordelingen faktisk, fordi jeg synes, det interessante der, det starter i generaliseringerne over køn. Og det kan være en giftig debat, men lad os bare være helt kyniske. Altså, vi bærer jo en genetisk pakke med os fra stenaldertid. Jeg synes, det er en meget interessant sammenligning at se mændene som værende dem, der skal tie stille og fisse ud i skoven og jage nogle dyr og komme hjem og vise trofæet. Og så direkte billede til sociale medier. Kære lytter, kig ind i din Facebook og læg mærke til, hvordan mændene de løfter trofæer på billederne og siger, hvad de præsterer. Kvinderne i modsætning, det er båltalen, vi bliver i lejren, vi passer på tingene, vi spørger, hvordan vi har det med hver andre, hvordan er stemningen, hvordan er dynamikken, vi skal overleve, vi skal også vise noget status, hvis vi er kvinde, for hvis vi bliver udstødt, så kan vi risikere, at vi rører af i svinget i evolutionens øje med. Og det er det, sociale medier jo er super stærkt til. Det er en båltale, det er en stor båltale, og for at lande den et sted, vi mænd, altså, vi kan ikke rigtig vise vores high score på Facebook så nemt, som det kvinderne så er skide gode til. Det er, når smukke, har du det godt, og jeg har lagt et nyt profilbillede af mig selv. Ikke for lige at sige, hvordan jeg ser ud, men jeg vil bare rigtig gerne mærke, I er der, I andre. Og det går kvinderne straks på, og vi mænd så klikker lidt måske, og får ikke lagt lige så mange kommentarer, ikke lige så aktive. Og det betyder altså, at kvinderne har nemmere ved det her, fordi social media er en båltale. Så du tænker på det som sådan en klassisk mænd er fra Mars og kvinder er fra Venus ting. Ja, for det er nemlig undret mig, at uanset uddannelsesniveau, social klasse, uanset hvilke kvinder der er, jeg kigger på, så er der et mønster i, hvordan man reagerer og bekræfter hinanden, når man for eksempel skifter et profilbillede et eller andet sted. Så er der er et kæmpe mønster. Det mærker vi også, hvis vi tager virksomhedssiden igen fra mit virke. Når man laver annoncering på Facebook, så kan man lave et opslag, og så vælge at gå i betalingsmode, og placere det opslag ind for nogle grupper, man selv vælger. Og der er en klar tendens til, at hvis man laver et promoveret opslag for en virksomhed, og laver det samme opslag mod kvinder, og laver et parallelspor, der er en kopi mod mænd, så udvikler det sig fuldstændig anderledes. Og det er på mandesiden, at man bliver bedt om at skride fra Facebook, for eksempel med et reklamebudskab, jeg skal ikke bruge det. Og der er meget få indikatorer af ros, altså likes og delinger og kommentarer, er der meget lidt af på mandesiden. Mens kvinder kan finde på, og der sidder jeg nogle gange og klør mig i nakken og tænker, det er da meget fedt, de gider, men skrive, nej, hvor fedt, det må jeg prøve en dag. Ja. Og så står der ikke mere, og det ser man stort set ikke på herresiden. Det her med at anerkende, at der er nogen, der stikker næsen frem. Og der er måske lidt alfa-instinkt, mændene vil gerne
ikke vise egen sårbarhed. De vil gerne holde sig selv fremme og have ting væk fra Facebook, de ikke har bedt om. Altså rent faktisk, det jeg synes er, nu talte jeg med Merete Riisager her sådan mellem kl. 7 og kl. 8 i dag, blandt andet om, hvad der er vigtige ligestillingsudfordringer i Danmark. Ja. Jævnført den der Bella Sky-dom, der kom forleden om deres Belladonna-etage, ikke? En af de ting, der ærger mig en lille smule, når jeg kigger på sociale medier som mand, det er at se, i hvor høj grad også voksne kvinder identificerer sig selv som forbrugere, før de er borgere. Apropos den der ting med, hvor du købte din trøje henne. Altså, der er en vis iver efter at karakterisere sig selv som, hvad man ejer, hvad man har tænkt sig at købe, hvad man drømmer om at eje på et tidspunkt. Og jeg siger ikke, at mænd ikke har det. Det er bare ikke sådan, vi kommunikerer på sociale medier. Vi er ikke enormt travlt med at fortælle hinanden, hvad for en bil drømmer du om? Jeg drømmer om den her bil. Det kunne også være den her bil. Den kunne også være fed på et tidspunkt. Selvom vi helt åbenlyst har den samme drift, altså vi er lige så meget forbrugere, det er bare ikke genstand for et kommunikationsspor for vores vedkommende. Det er mit indtryk for de her, for eksempel teenager, der har stor succes her. Det er en del af den måde, man taler sammen på. Det er at finde ud af, hvad siger det om mig, hvordan jeg bruger og hvordan jeg køber. Jamen, jeg er helt enig, og jeg er helt enig, og det, den fører nok tilbage til den samme snak, utvivlsomt, det kønsgeneraliseringen. Siger vi sidder to mænd her, ja, men stadigvæk, lad os bare indrømme det. Og vi har måske ikke helt belæg for hverken sociologien eller psykologien, men der, det siger jeg har aldrig holdt mig tilbage. Nej, men det ser han heller ikke her. Men det siger jo bare lidt om, hvor tydeligt måske er, når vi to ikke lægfolk kan se de her mønstre. Og hvis vi så tager en anden vinkel ind på den samme, det her med at bygge identitet op gennem ungdomsårene. Det er også det, der er i spil, Lasse, når Christine Slot i øvrigt også åbent i pressen taler om hendes mobbefortid, og nu er hun glad for at have vundet nogle sejre på sociale medier. Der bliver jo bygget identitet her til et ekstremt niveau i forhold til, hvad du og jeg kunne for 15-20 år siden. Det er jeg så nervøs for med hensyn til mine døtre, for eksempel. Fordi det er jo også en selvforstærkende ting. Du ender jo også med at blive den fortælling, du skaber om dig selv over for verden. Man ender jo med i høj grad at sige, nu har jeg fortalt dig, hvem jeg gerne vil have, du skal synes, jeg er. Så er jeg også nødt til at være det, jeg fortæller. Ja, ellers skal historien, eller tale om, hvordan man så eventuelt skulle komme væk fra det, så skal man i gang med at fortælle den nye historie, og så skal der tid til. Men jeg følger din linje, fordi det er svært for Chili Claus at sige, at han er andet end Chili Claus nu. Den er ligesom stadfæstet. Ja. Og det kunne man føre ned til de unge og sige, I skal bare lige være bevidst om, at hvis I åbner et bal og bliver den, som YouTube filmer om små smølfefigurer, og hvis det kører et år, så er der simpelthen bare fortalt en historie, og den ligger i internettet og kan ikke rigtig komme væk igen. Internettet glemmer aldrig. Ja, det er ikke rigtigt. Du tror, du har slettet det. Der er altid nogen, der har gemt den kopi. Lige præcis. Det er der et eller andet sted. Nu er internettet heldigvis i mængde voksne med en helt afsindig hast, så vi kan nok også i den debat snakke om, at ting kan drukne i en grad, vi ikke rigtig forstår i dag, fordi vi mener, at internettet husker alt, og vi kan finde det. Men den mængde indhold, der bliver lagt på internettet i øjeblikket, er så stor, så man godt kan begynde at tale om, at nej, fordi det dukker op på side 7 i Google, så der er aldrig nogen, der finder det. Nej. Der kommer vi med sådan en historik op gennem nullerne i internettet, hvor jeg siger, søgemaskinerne kan godt finde tingene. Ja. Men hvis du ser på kurven over mængder af ting, der bliver lagt på nettet i sekundet, så forstår man, at om 4 år, så altså den eksponentielle kurve er jo sendt til himlen. Ikke? Og det er jo en gigantisk forretning i sig selv, det der med at betale folk for enten at havne above the fold, altså som et af de allerførste søgeresultater, fordi det virker så uoverskueligt at skulle scrolle ned på første side. Eller hvis man for eksempel har en politisk karriere og har noget, man ikke har lyst til, skal være det, der definerer en, og betale folk for ligesom at drukne det og smide det ned på side 7 i stedet for. Det kender jeg også nogen, der laver, ja. Det er reputation management, vil man kalde det. Altså, det sikrer, hvad ligger på første side af Google, det skal være det gode, og det, som ikke er så godt, det skal vi have ned af. Ja, jeg kan fortælle dig. En stor industri. Inden for top 5 over hits på mit eget navn, ja, jeg googler mig selv. Mm-hmm. Jeg er den eneste vare, jeg har på hylden. Jeg er nødt til at finde ud af, hvordan det brand, det klarer sig. Ja, hvordan ser det ud på top 5? På top 5, der er et af linksene, sådan som jeg husker det, er til en nylig nyhedshistorie, som stadigvæk pisser mig af, og som jeg har valgt ikke at udtale mig om offentligt, men hvor jeg er grundlæggende uenig i både overskriften og vinklingen af historien. Og du kan ikke rigtig gøre noget, fordi det er overskriften og lige jeg de tre linjer, der står der. Og jeg har besluttet mig for, at jeg er hævet over at udtale mig, fordi hele pointen med, at jeg synes, at det er forkert, det der står i den historie, det kan jeg ikke adressere uden at ødelægge grunden til, at jeg synes, historien er forkert. Okay. Ej, det er meget kryptisk sagt. Jeg skal nok forklare, hvad jeg mener lige om et øjeblik, uden at jeg for alvor går i detaljer med det her. Bare lige så du ved, hvad vi taler om. Ja, så kan vi tale jeg skal videre. Da bare google det, så tror jeg, jeg kan regne den ud. Det bliver spændende. Ja, okay, ved du hvad? Det kan vi tale lige om et øjeblik. Ja. Aflyttet med Anders Kjærulf.
Det er et radioprogram, der iført skæg og blå briller, ikke som udklædning, men som beskyttelse mod en verden, der synes at blive mere og mere kompliceret og utryg, som dagene går. Det vi kigger ind i, det er et totalt elektronisk overvågning samfund. Det er jo ikke til debat mere. Det er et faktum. Bradley Manning havde en samvittighed og fik en dårlig smag i munden over alle de ulovligheder og overgreb og krigsforbrydelser og brud på Genève-konventioner, som han var vidne til. Fjernsyn har muligvis et kamera indbygget, som holder øje med, hvad du laver i stuen, når du ikke ser fjernsyn. Din mobiltelefon kan aflytte, og du ved ikke, hvem der får adgang til informationerne. Lige nu er alt, vi har, et billede, det er os selv. Og selvom vi smiler og smiler, er der ingen, der smiler igen. Aflyttet overvåger dem, der overvåger dig. Lyt med i dag kl. 13 på Radio 24/7. Programmet hedder Lasse Remmers Fremtid. Jeg har stadigvæk Thomas Bigum som gæst. Og jeg var så kryptisk før, jeg er nødt til at indrømme, hvad det her det handler om. Du skal fucking nu sige, hvad det handler om. Og det er også en grund til, at jeg synes, det her det er spændende. Jeg har jo to døtre. Den ældste af dem, hun synes, internettet er skidespændende. Hun synes, mulighederne i det er spændende. Hun har for nylig, der kommer en lille indtale her. Hun har for nylig endda sat et meget professionelt udseende opslag op i sin SFO, hvor hun efterlyser medvirkende til, hvad jeg har forklaret hende, er scripted reality om at være tween. Hun er simpelthen som 11-årig i en plan om, at nu skal hun lave en anden form for YouTube-serie, der handler om, hvordan det er at være sådan 11, 12, 13 år gammel. Ikke? Mm-hmm. Det synes jeg er meget ambitiøst, men jeg er den sidste til at kaste en våd klud i ansigtet på hende og fortælle hende, det regn med at blive skuffet, og intet vil lykkes. Fordi det synes jeg heller ikke er ens opgave. Men hun lagde nogle videoer ud på YouTube på et tidspunkt, og der var så en ung mand, der var inde og skrive nogle rigtig vemmelige ting. Tydeligvis lagt en fredag eller lørdag aften, men jeg godt kunne forestille mig, at sådan noget kunne ske i beruselse. Hans forklaring var, min konto blev hacket, og det var ikke mig, der skrev de her ting. Og eftersom han via sin Google-konto havde lagt fuldt navn til det her, så havde jeg bare lavet et screendump, fordi jeg kunne ikke kontakte ham. Det viser sig, at mine beskeder havnede i hans andet mappe på Facebook. Jeg kunne ikke få fat i ham og sige, det er du godt lige slet det der. Det er ikke sådan, man opfører sig over for en 11-årig pige, når man er en voksen mand. Men hans forklaring sidenhen var, altså, at hans konto var blevet hacket, og så slettede jeg mit opslag igen og sagde, nu har han forklaret sig. Jeg synes ikke, der er nogen grund til at rode mere i det, fordi han har slettet sine kommentarer. Det endte med at blive til en historie, som lige nu er top 5 Google-resultat på mit navn, hvor der står, jeg indrømmet, at jeg hængte en uskyldig mand ud på nettet. Hvad jeg sagde var, hans forklaring var, at han var uskyldig, og jeg opnåede det, jeg gerne ville have. Derfor så havde jeg tænkt mig ligesom at lægge våbnene fra mig igen. For jeg er godt klar over, at jeg har en pæn stor hammer i sociale mediesammenhænge. Mm. Men det er så blevet i flere danske nyhedsmedier, og jeg nægtede at tale med de fucking journalister, for jeg ikke lyst til at blæse til den her ting. Jeg ved, at der var voksne mennesker, der skriver til den her unge mand og truer ham med tæsk og ting, der er værre. Det har jeg ikke lyst til at være medvirkende til, fordi det synes jeg er endnu værre opførsel. Det er så blevet til sådan en historie. Mm. Det kan jeg ikke gøre noget ved nu. Jeg kan ikke gøre noget ved det, fordi jeg nægter at ringe til dem og fortsætte den her diskussion. For så bliver det bare til mere en historie. Så kører, du ved, hvis man sidder på BT eller MX, så kan du passe på, Lasse. Fordi hvis de lytter nu, så skriver de, Lasse sad i radioprogrammet og fortalte om den her historie, så bliver den endnu større. Jeg siger, jeg er fuldstændig ligeglad med, at man gjorde det lige. Han slettede kommentaren, og det var det, jeg gerne ville have. Sådan. Så er vi tilbage af tangenten mod den her Google-magnet her, der ligger historien. Lasse, det der er tilbage, det er at prøve at skabe nogle andre historier, der kan komme ovenpå. Jeg ved, det kan lyde svært, men du ved, det er det, der er opskriften. Jamen, og i forlængelse af det, bare sådan lige afslutningsvis, for det er også en årsag til, at jeg inviterede dig, Thomas, det er, hvis min datter bliver ved med at nære de her ambitioner om at henvende sig til et stort publikum via internettet, og jeg er bekymret for, hvor mange knups man kan få, fordi jeg selv har stukket næsen frem i 20 år, og efterhånden har fået hård hud og godt ved, at der er folk, der synes, man er en kæmpe idiot. Sådan er det. Sådan skal det være. Men jeg har ikke lyst til, at hun bliver udsat for det samme. Og sådan er det jo. Hvad gør jeg? Jeg kan ikke sige til hende. Jeg tænker, at du er på rette spor, når du tænker, at du ikke er den, der skal stå i vejen. For jeg mener faktisk helt oprigtigt, at vi voksne ikke er helt i stand til at vejlede helt her. Det er, som jeg sagde indledningsvis her for godt en lille knap en halv time siden, at det er et åbent vindue, det er et åbent landskab. Der er delvist ikke så mange erfaringer, og det er noget, der er ud at blive ny afprøvet. Jeg så forfatter Søren Schultz Hansen sige en meget gylden sætning. Han taler om generationen, der endnu ikke har prøvet at være alene. Mm. De har hele tiden nogen i nærheden. De har ikke prøvet at være uden for rig og ret i en svensk skov uden internetforbindelse. Så hvem er vi at komme og vejlede dem i at altid være sammen med mennesker, når vi ikke rigtig kan se den kontekst? Vi kan ikke mærke den i årene. Teleselskab, der brugte lige præcis det der til at sige det. Ja. Jeg håber, at dine forældre tager med over den der lortesvenske ødegård, men du slipper for at være offline, hvis du kun hos os. Du kan købe noget lignende hos os. Afslutningsvis, Lasse, altså,
du skal, som jeg siger det, du bør passe på med skal, Thomas Bigum. Ja, det skal jeg nok. Ja. Du bør være åbensindet og skubbe på, fordi at jeg er helt sikker på, at der venter nogle oplevelser derude, som er ubeskrivelige. Og vi havde så nogle andre oplevelser, da vi var teenager, og først op i 20'erne skulle danne karakter. Skal du på Interrail? Det er jo farligt. Lige præcis. Ja. Det synes jeg er en meget god samling. Lad os kalde den der. Det er at sende sin 11-årige datter på Interrail ud på internettet. Og ved du hvad, man kan også møde skræmmende ting og sager på Interrail. Så man kan ikke komme rejse, det er fandme det der. Ja, for helvede, mand. Sådan det der. Tusind tak skal du have, Thomas Mygind. Og rent faktisk, tak, der er jo ren stafet her. Du er meget velkommen til at blive hængende et øjeblik, fordi